nazisternes sympatisører. Claus A. Petersen går tæt på begivenhederne dengang og på retsopgøret. Jeg var sgu ikke den eneste. Der var mange, der blev mishandlet på det grusomste. Fik tæsk, så det battede. Vi var helt overbevist om, at alle hippoer, SS-folk, Frikorps Danmarks folk og den slags, de skulle blive henrettet. Det net, som man fangede landsvigerne i, det var sådan beskaffet, at maskerne det lod de store løve og fangede de små. Det er jo på en eller anden måde historien om os selv. Hvordan reagerer man i en krisesituation? Hvem tør tage et ansvar for, hvad man har gjort? Vi gjorde det så godt, som vi kunne, og så må eftertiden jo bedømme os. Det kan vi ikke selv. Det her er lidt af historien om de mange tusind danskere, der under besættelsen holdt på den forkerte hest, og om hvordan det danske samfund behandlede dem efter Tysklands nederlag. Schalburg-korpset var blot et af mange korps. Dets medlemmer blot få af de mange tusinder, der efter krigen blev dømt som landssvigere. Det er ikke hjernen, der vokser ud. Stråene er camouflage. Der var den fordel ved Schalburg-korpset, at i dette uniformerede korps samledes landets udskud. Sådan, at man ved det tyske sammenbrud havde dem samlet og havde deres navne skrevet op. Allerede 1944 begyndte modstandsbevægelsen at udarbejde navnelister og kartoteker på de danskere, der skulle interneres efter den befrielse, alle vidste ville komme. Meget af materialet er bevaret her på Riksarkivet. Det er utilgængeligt, som Borup-kartoteket, med navnelister over samtlige medlemmer af det danske nazistparti. Det var professor Carsten Høgh, der udarbejdede det såkaldte centralkartotek for alskens oplysninger om nazister, frikorpsfolk, værnemagere, stikkere og kollaboratører af enhver art blev samlet. Blev materialet påført et stort R, så skulle vedkommende interneres efter besættelsens ophør. Professor Ditlev Tam har forsket det der omfattende stof. Han har udgivet en doktordisputats om retsopgøret efter besættelsen. Altså jeg tror, det er jo grundlæggende vigtigt og nødvendigt at sige, og det tror jeg, det vil bestride, en eller anden form for opgør måtte man jo have. Og det måtte også ramme nogle personer, og det kunne ikke undgå at blive ubehageligt. En central person i retsopgøret var Frode Jacobsen. Han er det eneste nulevende medlem fra Danmarks Frihedsråd, der frygtede selvtægt ved besættelsens ophør. Man kaldte det de lange knivesnat, og det ville vi undgå. Jeg er vist på, at mange af dem, der havde forbandet os, har vi reddet livet på. Det, der ikke måtte ske, det var jo, at folk gav sig til at slå deres nærmeste nazister ihjel. Eller at folk, som var kommet hjem syge og nedbrudte fra koncentrationslejre, mødte dem, der havde stukket dem på gaden. Det var juristen Niels Busch Jensen, der i krigen sidste år havde været hovedmanden bag tankerne om det fremtidige retsopgør, som det kom til udtryk i pjæsen, Når Danmark atter er frit. Interneringslisterne lå klar, så det blev en af modstandsbevægelsens hovedopgaver i morgentimerne på befrielsesdagen den 5. maj at starte på at internere efter de lister, der var udarbejdet. Det var også for at beskytte mod gadens parlament, men et eklatant grundlovsbrud. Ingen havde en chance for at blive fremstillet for en dommer inden for 24 timer. Og på landets skader og stræder kom reaktionen på 5 års besættelse og frygt til udtryk. Svinehunden kom frem hos danskeren. Atmosfæren ledte tankerne tilbage på den franske revolution, og i mange tilfælde blev helt uskyldige mennesker bragt med. Gunnar Dyrberg havde som modstandsmand stemningen på tætteste hold. Hvis folk skulle arrestere, så skulle vi nok sørge for det, så skulle de andre bare holde sig væk, for det var modbydeligt at se dem. Og jeg husker, det var om formiddagen den 4. maj, da vi kom kørende igennem Istedgade, vi skulle ned og besøge mine forældre, som jeg ikke havde set et år. Der så vi pludselig en meget stor bunke mennesker, der råbte og skreg, og vi kunne så regne ud, der måtte være noget inde i midten.
Og så stoppede vi og forsøgte at masse os ind i midten, og det lykkedes os altså også til sidst ved at skyde lidt i luften og sådan noget. Og der lå en stakkels kvinde, som de var ved at trampe på, og hende fik vi så slæbt ud og proppet ind i bilen, og blev selvfølgelig overspyttet af de her mennesker, der prøvede at spytte på hende. Det var, hvad vi kom ud fra, og hvad vi var i nærheden af, og det var altså ikke særlig rart. En romance med en tysk soldat blev afregnet ved kasse 1. Som for det lettere kavaleri, feltmadrasserne, ja, der var gadens dom skånselsløs. Det er ikke noget med, at det egentlige retsopgør at gøre, men det siger lidt om stemningen i majdagene 45. Tyskerpigerne fik klippet alt håret af til publikums åbenlyse begejstring. Og her en flok kroneragede bornholmere efter endt behandling. Det var jo forhatte folk, og folk strømmede jo til, når de blev interneret. Jeg stod og ventede på, at de skulle interneres. Og der ved jeg godt, der har været nogle episoder, hvor man spyttede på dem sådan noget. At det er naboer, der afskyede dem, og ikke frihedskæmperne. De havde strenge ordre til at opføre sig korrekt. Der var skiftedag i de danske fængsler. Lastvogn efter lastvogn fyldte de tomme pladser op efter de løsladte modstandsfolk. Men fængslerne, de var ikke store nok. Geled efter geled blev til over 22.000 mennesker, hvoraf halvdelen dog blev løsladt efter få dage. Og politiet supplerede senere snart med yderligere 9.300, hvilket bragte det samlede antal internerede op på over 30.000. En af dem var den 25-årige Ivan Hamann. Ja, så blev jeg ud og kom til Gentoftes. Hvad hedder det, af skolen i Maglegårdsskolen hed den. Det er noget, jeg senere fandt ud af. I Gentofte. Og blev gennembanket med geværløb. Hvordan? Op i albuerne. Jeg skulle holde hænderne op. Og så ind i albuerne her smadrede de ind, så det kan jeg kunne mærke mine arme. Jeg har mener det den dag i dag. Hvordan mine knogler, de næsten knasede. Og så fik jeg ham den første, det var overbetjent Andersen, derfor kan jeg huske, at jeg blev nemlig her overbetjent Andersen, derfor vidste jeg, at politioverbetjenten i Andersen. Og han stak mig nogen i nakken med knyttenæve, og det er meget farligt at slå i nakken med en knyttenæve. Men det var sgu ikke noget, der gjorde det ondt, men det der med geværløbet, de bankede mig med, det går sat dernede i munds. Ivan Hamann, der havde været medlem af det berygtede Hippokorps, var ikke den eneste, der blev mishandlet. Her er vi i Aarhus, og der fandt også enkelte summariske henrettelser sted. Men der var ikke tale om nogen generel tendens, snarere en hel række tilfældige hændelser. Danmark i majdagene 45, og på Christiansborg gik det politiske liv straks i gang. Frihedsregeringen trådte til 5. maj med Vilhelm Bull som statsminister. Selv samme Bull, der havde ledet regeringen i 42-43, og som blandt mange andre havde tegnet samarbejdspolitikken over for tyskerne. Den 9. maj åbnede rigsdagen under overværelse af den gamle kong Christian den 10., der under et enormt menneskeopbud kørte fra Amalienborg til Christiansborg. Det var klart for enhver, at noget af det første rigsdagen måtte tage stilling til, var at etablere en lov, et grundlag, der skulle bruges ved det egentlige retsopgør. Straffe lovgivning er under forberedelse. I første række sigtende på med strenge, men også retfærdige straffe at ramme dem, der har optrådt med vold og terror mod landets indbyggere, dem, der har begunstiget den tyske besættelse og dens videre gennemførelse, og dem, der i øvrigt har begået landsskadelige handlinger. Nu går rigsdagen atter ind til den frie udøvelse af sit grundlovsmæssige kald. Vi er igen herre i vores eget hus. Landsvigerloven blev hastet igennem og vedtaget allerede den 1. juni. Frihedsrådet havde lavet udkastet, men nu var politikerne koblet på. Først på et ret sent tidspunkt, kan man sige, koblede politikerne sig på og havde nogle modsynspunkter over for det, som var udgangspunktet fra frihedsbevægelsens side. Og de modsynspunkter, som det altså var nødvendigt på en eller anden måde at finde et kompromis for at komme videre med, det var jo først og fremmest spørgsmålet om, når man nu lavede lov med tilbagevirkende kraft. For det var der for så vidt enige om, hedder om i alle lejre, at man måtte have. Så kunne der være spørgsmål om, fra hvilken dato skulle man nu regne den tilbagevirkende kraft. Skulle det være helt fra krigens begyndelse, eller besættelsens begyndelse, den 9. april 1940, eller skulle det være fra den 29. august 1943? Og der ville politikerne selvfølgelig foretrække den sidste dato, fordi så var et hvert spørgsmål om politisk ansvar, herunder altså i det her tilfælde straffe, retligt ansvar, udelukket. Jørgen Jacobsen havde uddannet sig som jurist i Sverige under besættelsen, og han fik nu et job i anklagemyndigheden.
Modstandsbevægelsen ønskede, at der skulle være særdomstole, og det var jeg også tilhænger af. Og det var en af disse kompromiser, der blev lavet, at nu skulle man altså have de samme dommere, som havde straffet modstandsfolk i henhold til de bestemmelser, man fik indført under besættelsen. Nu skulle de altså lave lige det modsatte. Og det er naturligvis en rigtig dårlig idé. Et andet spørgsmål, som også gav anledning til diskussion, og hvor der også måtte være kompromis, det var noget om, hvem der skulle stå for det her retsopgør. For der var det jo frihedsbevægelsens udgangspunkt, helt forståeligt udgangspunkt, at det var, man så må sige, det var deres opgør, og det skulle være dommer, anklager, som nød modstandsbevægelsens tillid, som skulle stå for det. Ikke de almindelige domstole, ikke de almindelige anklager, som jo under besættelsen havde været med til at dømme personer med tilknytning til modstandsbevægelsen for sabotage og propagandahandlinger og lignende. Kimen var lagt til et skævt retsopgør. Politikernes forhold skulle undersøges tilbage til 1940, og hvordan det gik med det, ja, det skal vi vende tilbage til. Og så blev det altså det almindelige retssystem, der i besættelsestiden havde dømt sabotører, der nu skulle stå for retsbehandlingen. Systemet var intakt, de selv samme domstole og de selv samme politikere, der i 1942 nærmest havde opfordret til stikkeri. Den nye statsminister Vilhelm Buhl udtaler. Og videre må det ikke glemmes, at det først og fremmest er en dansk statsinteresse at undgå sabotagehandling. Jeg appellerer derfor til alle danske kvinder og mænd. Vær med til at gøre det klart for alle, og navnlig for de unge, at den, som begår sabotage, eller hjælper med dertil, eller overfor myndighederne tilbageholder viden om sabotageplaner, eller undlader at medvirke til opklaring af sabotage, handler mod sit fædrelandsinteresse. Vi var jo blevet enige om med politikerne, at politikerne skulle udpege statsministeren, og så udpegede vi justitsministeren. Og alle partier, også de konservative, sagde, at der kan ikke være tale om nogen anden end Buhl. Det var jo noget af det største chok, vi fik, at da vi fik at vide og opdagede, at Frihedsrådet havde solgt sin første fødselsret for nogle dødssyge ministerposter, en kirkeministerpost, en minister uden portefølje, og plus selvfølgelig en justitsministerpost, for det var der alligevel ingen af de andre ville have, for det var jo modbydeligt job at skulle have. Nej, det var der ingen af os, der brød sig om. Man fik ikke det politiske opgør, man burde have haft, så man kunne have skabt en eventuel forudsætning for at straffe. Fordi så snart man siger, at jamen, altså, den statsminister, vi nu sidder med, det er den samme, som sagde, at man skulle angive sabotører, ja, så hænger det hele jo i luften. Hvis vi skulle have fulgt den lov, som var blevet vedtaget med såkaldt tilbagevirkende kraft, så skulle Buhl jo have været sat ind. Han havde opfordret folk til at lave stikkeri, og har sikkert også betydet noget for de mennesker, der gjorde det. Det er der ingen tvivl om, når selve statsministeren siger, at man gør staten en tjeneste ved at anmelde sabotører og sådan noget. Så han skulle i virkeligheden være sat i spjældet. Det kan man selvfølgelig ikke. Det kunne man ikke, men man kunne i hvert fald lade være med at gøre ham til statsminister. Det var en underlig regering, 50% modstandsfolk og 50% gamle politikere, der havde tegnet samarbejdet med tyskerne under krigen og havde taget afstand fra de nye kolleger. Et typisk dansk nationalt kompromis. Med de gamle politikere, der havde haft en alt overvejende del af befolkningen bag sig, og en modstandsbevægelse med dugfrisk popularitet. Fra gaden lød brølet, hurtige og strenge straffe. Retsopgøret skulle føres igennem fra bund til tops. Kodeordet var udrensning. Og der sad allerede flere hundrede unge danske mænd parat på anklagebænkene. Vi skriver 1942, hvor mere end 1000 danske mænd meldte sig til Frikorps Danmark. Regeringen tog ikke afstand fra korpsets oprettelse, ja, de billigede det vel nærmest. Og det er et af retsopgørets absolut mest tvivlsomme elementer, at den halvdel, der vendte hjem, blev anklaget for landsforræderi med udsigt til en minimumstraf på mindst 4 års fængsel. Jeg sværger ved Gud denne hellige ed, at jeg i kampen mod bolsjevismen vil yde den tyske værnemagts øverst befalende Adolf Hitler ubetinget lydighed. Regeringen havde jo i hvert fald billiget, at der blev oprettet et Frikorps Danmark, og billiget, at officerer stillede sig i spidsen for korpset, trådte uden for nummer og gik ind i det, og sådan som det hele nu lød, så kunne man jo godt få den fornemmelse, der i hvert fald ikke officielt blev taget afgørende afstand fra det korps. Og de folk, der meldte sig ind i Frikorps, de vidste sig godt, at alle danskere var imod dem. Det så man på den måde, at de der var hjemme på
hjemme på orlov, at de fik tæsk alle vejene, hvor de kom frem. Nogen har sikkert været klar over, at den var galer, når nu krigen var tabt. Set fra det synspunkt, som de havde kæmpet for, så ville de blive ramt med en reaktion. Andre har nok meldt sig af mere idealistiske grunde, og nogen har givetvis ikke troet, eller i hvert fald slet ikke troet på det tidspunkt, hvor de meldte sig, at det var noget, som de senere kunne blive stillet til ansvar for. Man må jo her tænke på, at det har jo noget at gøre med hele krigens forløb og oplevelsen af krigen, som var så anderledes i 1941, end den måtte være i 1945. De havde gået i fremmed krigstjeneste, altså gået i tjeneste hos det land, som vi var i krig med. Det kan det aldrig kaldes andet end landsforræderi. Det er altså svært at stømme frikorpsfolkene, når danske generaler står og vinker farvel ved afrejsen fra hovedbanegården. Det er ikke så let. I alt omkring 8.000 danskere kæmpede på tysk side under krigen, enten i Frikorps Danmark eller i andre tyske enheder. Halvdelen faldt, 700-800 forsvandt i sovjetiske fangelejre, og resten, godt 3.000, fik lange fængselsstraffe ved hjemkomsten. Frikorps Danmarks medlemsfortegnelse på Riksarkivet, det er sandelig dyster læsning. Faldet, 4 års fængsel, forsvundet, menneskeskæbne på menneskeskæbne. Fængsel i 2 år, faldet på Østfronten, dødsstraf. Dengang var synspunktet jo meget ensidigt, at det var nogle forbrydere. Det synes vi jo alle sammen, de var. I dag kan man jo godt se, at det hele er noget mere nuanceret. Altså, jeg synes, at de frikorps Danmark-folk eller i andre, der meldte sig til den tyske hær, der blev derovre og kæmpede krigen færdig og led de fortvivlede forhold, der var derovre. Jeg synes, det var fuldstændig urimeligt at give dem de hårde straffe, da de kom hjem. Spørgsmålet om genindførelse af dødsstraf i Danmark for de værste forbrydelser begået under besættelsen, ja, det blev der retsopgørets mest kontroversielle. Dødsstraf havde ikke været praktiseret i Danmark siden 1892, og den var helt afskaffet i 1930. Vi var alle sammen mod dødsstraf. Alle i Frihedsrådet. Men så var jeg rundt i landet for at vise modstandsorganisationerne rundt om i landet vores lovudkast. Og der støttede jeg gang på gang, især i Jylland, husker jeg, hvor folk sagde, at det ikke er dødsstraf, så må vi sørge selv for dem slået ihjel, før den lov træder i kraft. Og jeg kom til det resultat, at der ville blive dræbt flere mennesker, hvis det ikke var dødsstraf i loven. Altså, der kommer nok det der med følelserne ind, som vi kan sige, vi der ikke har oplevet det, ikke helt kan forstå. Men når man ser tilbage på, eller på læser nogle af sagerne og ser det synderegister, som nogle af banderne har haft, tortur, drab, terrorhandlinger, så kan man godt forstå, at man i en så ekstraordinær situation kunne rejse det ønske. Der hvor jeg synes, man kan sætte spørgsmålstegnet, når man har, som jeg altså har læst sagerne igennem, det er, om ikke dødsstraffen bliver eksekveret med større strenghed, end man egentlig havde behøvet. Stemningen var jo, at de aller værste, dem skulle man af med ved dødsstraf. Der var jo i forvejen en dødsstraf i den militære straffelov, som ikke havde været brugt i mange herrens år. Og det var jeg også tilhænger af dengang. Som sagt, så synes jeg, de skulle hænges og brændes. Men det synes jeg heller ikke mere. Jeg synes, at vi burde have også der tænkt os mere om. Fordi det er altså, man skal ikke tage livet af folk. Det er altså i strid med de humanistiske traditioner, som vi altså også slås for. Dødsstraffen blev genindført for de groveste forbrydelser begået under besættelsen med tilbagevirkende kraft, som for tortur, stikkeri, mord og bandevirksomhed i tysk tjeneste. Men hvor skulle grænsen gå? Hvornår skulle dødsstraffen anvendes? Skulle der være mulighed for benådning? Og hvem skulle eksekvere den? Det blev politiet efter en del debat. Journalist Flemming Helvig Larsen var uheldig. Han blev som den første dansker i fredstid i vort århundrede henrettet den 5. januar 1946, fordi de enkle og lette sager først kom til doms. Den sag var jo der ganske særligt tvivlsom og uheldig i virkeligheden, som en sag, man begyndte med, fordi efter loven, som man havde vedtaget den, så skulle der foreligge drab eller tortur, og det skulle være i tysk interesse. Og netop i hans sag, hvor der var tale om en medvirken deltagelse i drab, kunne man nok diskutere, om det egentlig var i tysk interesse. Og her var det nok uheldigt, at det netop denne sag, som ikke var fuldstændig glasklar, at det blev den første, som man kom til
at behandle, og derved altså på et tidspunkt, hvor der var et ønske om, at man manifesterede, at dødsstraffen også var der for at blive brugt. Derved fik Højesteret en meget streng linje i dødsstraffen. Og nu begyndte retsmøllen for alvor at kværne. Efter en behandling i Rigsadvokaturen, så blev materialet her sendt ud til de enkelte politikredse, der ved den lokale ret rejste tiltale. Chauffører, vagter, tolke, telefonpassere, frikorpsfolk, og så først senere de større sager, der havde krævet længere tids efterforskning. Men at selv mindre fisk kunne komme til at vente i flere år, før de i bogstaveligste forstand fik deres sag for. Vestre Fængsel her var proppet med fanger, der ventede og ventede. Så blev jeg kørt til Vestre Fængsel, for det var farligt at have sådan en mand som mig siddende der. Jeg skulle sikres lidt bedre. Så blev jeg kørt til Vestre Fængsel. Og der sad vi så i en celle, der var beregnet til en, der sad vi fem mand. I hvor lang tid? I det år, der er landet. Mm-hmm. Og der var sat fem køjer ind, og tre oven på hinanden, og to oven på hinanden. Det var frygteligt, for det er det stank af fanden, men det var vi så mange mennesker. Tyskerne internerede det danske politi i september 1944, og det blev erstattet af et Hilfspolizei, HIPO, der nu mere optrådte som et terrorkorps, der generede alt og alle i deres karakteristiske sortklædte uniformer. De skabte skræk og rædsel i gadebilledet i krigens sidste måneder. Minimumstraffen for HIPO-medlemmer blev sat til 10 års fængsel. Ivan Hammann, ja, han var chauffør i korpset i kun 2 måneder. HIPO-korpset blev oprettet efter, at det danske politi var blevet opløst i september 1944, og det betragtede sig som en særlig, ja, det var det jo også, som en særlig alvorlig forbrydelse at gå ind i HIPO-korpset, som jo så også var et korps, der trådte frem på gaden, ikke sandt, varetog politiopgaver i gåseøjne, altså i vidtomfanget ned af volds- og terrorhandlinger, og derfor havde et ganske særligt dårligt ry i befolkningen. Jeg var meget naiv, for jeg anede ikke, at politiet var taget til Tyskland, og jeg troede, de var bare gå tilbage, ligesom regeringen gør, fordi de havde fået besked på det selvfølgelig. For England, de måtte træde tilbage. Og så ringer han på det, og så siger han, der er nogle politibetjente, der har oprettet et korps. Og der var ikke ret mange unge mennesker dengang, der havde førbevis. Så han havde fundet ud af, at jeg ikke havde førbevis, om det ikke var noget for mig at køre sådan en patruljevogn. Der var jo frygtelig mange af hippofolkene, som jo vaskede biler. De har jo haft nogle fantastisk renlige biler. Og det var jo det, de altid startede med at sige. Jeg har selv været ude for et par af dem, at de siger, at vi vasker bare biler. Ikke? Og det er jo næsten ikke til at finde ud af, om det nu også er rigtigt. Jeg synes, det var spændende. Det var det. Det var faktisk spændende. Det var interessant. Selvfølgelig var det ubehageligt, at man blev slået ihjel. Og så mange, som blev dræbt ind. Men ellers, en ung menneske kan jo lide spænding, ikke? Det var sgu spændende. Sjovt. Og alle de døde, man samlede op, sådan noget, det vendte man sig sgu hurtigt til. Jeg har også været i Tyskland og gravet døde ud af ruinerne der. I 1947 fik Ivan Hammann sin dom i Københavns Byret. Det foregik på transportbund. Det var to domsmænd, der sagde en på hver side af. Den ene, der er ikke rigtig mærksom. Jeg husker den ene, det var sådan en lille bitte splejs med en spids næse. En usandsynlig spids næse. Og så gik de ind bagved for at votere. De gik lige ind og vendte, så kom de tilbage igen og sagde 12 år. Det var jo bestemt. ØK's hovedbygning i flammer. Besættelsestidens mest berygtede flok terrorister, Petergruppen eller Brøndumbanden, havde været i aktion. En bande på 20 danskere, der under tysk ledelse excellerede i mord, i terror, i clearingsager mod uskyldige danskere og tilfældige bombeattentater mod kendte bygninger og institutioner. I februar 1945 for eksempel drog banden hærgende gennem landet og spredte død og ødelæggelser omkring sig. Den 20. februar dræbte de 4 reservelæger på Odense sygehus. Banden fortsatte til Kolding, til Vejle, til Fredericia og andre jyske byer med bombeattentater og clearingmord i kølvandet. Gruppen udførte 8 togattentater, blandt andet på et eksprestog i Hobro. Det kostede 10 mennesker livet. I alt havde gruppen omkring 150 menneskeliv på samvittigheden. Petergruppen blev ledet af Henning Brøndum, tidligere SS-frivillig på Østfronten. Han havde selv deltaget i 35 drab og 52 sprængninger. Her Henning Brøndum under afhøring efter krigen. Ja, der var ikke meget tvivl om, hvad den retssag ville ende med.
Måske derfor tager han sagen fra den humoristiske side, sammen med sin kollega, Danmarks historiens værste terrorist, Bodilsen Nielsen, der havde begået 55 drab, 11 drabsforsøg og 84 sprængninger. Her ankommer de under skarp bevogtning til damhuset for at høre den dam, der er dem tiltænkt for de ugerninger, de har forvoldt det danske folk. Besættelsestidens værste terrorister, Brøndum og Bodilsen Nielsen, der her forlader bilen, er tilsyneladende upåvirket af situationen. Sagen var oplagt. Hvis indførelse af dødsstraf overhovedet skulle give nogen mening, så måtte det være Brøndum-banden, der stod først for tur. Syv af gruppemedlemmerne blev dødsdømt ved alle tre retsinstanser. Og natten mellem den 8. og 9. maj 1947 i tidsrummet kl. 0.30 til kl. 4 blev de syv mest fremtrædende gruppemedlemmer skudt med en halv times mellemrum på henrettelsespladsen her på 2. redang på Christianshavns Vold i et arkitekttegnet skydeskur. Bødelembedet var for længst nedlagt. Militæret ønskede ikke at medvirke på henrettelserne, og der var mange, der meldte sig frivillige som bødler, en grotesk detalje i retsopgøret, som naturligvis blev afvist. Så det blev pålagt politiet at stå for skydningerne, øst for Storebælt på Christianshavn, vest for Storebælt i Undalslund Plantage, tæt ved Viborg. I alt blev 78 danskere dødsdømt, 32 blev benådet af Justitsministeriet, 46 domme blev eksekveret. Dengang var jeg med på den, at man skulle lave de henrettelser, man gjorde. Det var jo 53, man fik skudt. Og der var det jo også på samme måde, at dem, der havde lette sager, de kom jo af med livet først, og dem, der havde vanskeligere bedømmende sager, der var efterforskning til tid, de klarede sig. Det var de almindelige myndigheder, der tog sig af sagerne, fordi det betød jo så, at man typisk ville tage dem i det tempo, de lettere, mere håndterlige sager, typisk de krigsfrivillige vagter, kom for først sager mod, også nogle dødsstrafsager, men ikke de mest komplicerede, for det var de store bander, de kom for først. Og så kom de rigtig store og alvorlige sager, de kom så først for i 1947 og 48, og der var der så en tendens til at benåde vurdere inden for banderne indbyrdes. Det betød faktisk, at nogen, som var, havde gjort sig skyld, var langt værre kriminalitet, end nogle af de tidligere blev slap for og slap for dødsstraffen, og nøjes med fik livsvarigt fængsel, og så jo kom ud i virkeligheden på et tidligere tidspunkt. Modstandsbevægelsen rykker ind i Dagmarhus den 5. maj, tyskernes hovedsæde. Bygningen har været rammerne af nogle af besættelsestidens mest uhyggelige episoder, afhøringerne og domfældelsen af danske sabotører. Det var her, Ib Birkedal Hansen og hans terrorgrupper havde tortureret folk. Birkedal Hansen var flygtet til Tyskland og blev først pågrebet i 1947. Det blev hans gruppes held. Der var nu anlagt en ny praksis i dødsstrafsager. Det skulle være meget, meget belastende, før dødsstraffen kom i anvendelse. I de senere år ramte den kun bandelederne selv, som Jørgen Lorentzen. Og den berygtede Anne Lund slap for dødsstraf, fordi hun var kvinde. Og alle medlemmerne i Birkedal Hansen-gruppen slap med livet i behold, bortset fra Birkedal Hansen selv, han blev skudt i 1950. Besættelsestidens historie er også historien om økonomisk opsving, om bedre beskæftigelse. Aalborg Lufthavn er under modernisering. Små og store virksomheder arbejdede for tyskerne. Den økonomiske kollaboration eller værnemageriet beskæftigede i 10.000 vis af danske arbejdere, især inden for bygge- og anlægsvirksomhed, som anlægget er fæstningen langs den jyske vestkyst. Modstandsbevægelsen og vel især den kommunistiske del af den ønskede en særlig anklager i sager om værnemageri. Og det blev kommunisten Carl Madsen. Det var sådan et led i et vestforlig med modstandsbevægelsen. Der var jo denne befrielsesregering, hvor man sammensatte den dels med modstandsfolk og dels med gamle politikere. Og så var det et led i de aftaler, at man skulle have en modstandsstatsadvokat. Og det blev altså Carl Madsen, der fik den økonomiske kriminalitet under sig. De store sager, de tog tid at efterforske, og vi lagde naturligvis vægt på, at det skulle ikke være nogen lynjustits, det skulle være en ordentlig justits, som blev efterforsket. Men det viste sig jo hurtigt, som det er blevet udtrykt, at det net, som man fangede landsvigerne i, det var sådan beskaffet, at maskerne det lod de store løve og fangede de små. Og sådan gik det altså også her. Det var nemt at få dømt nogle små værnemagere, men det var svært at få dømt de store. Opgøret med det vi kalder den økonomiske kollaboration, eller værnemageriet, som man kaldte det, det blev grebet an på en helt anden måde end det øvrige opgør, og det skyldes jo, at en jurist, som dengang ikke var særlig kendt, men senere blev en kendt forsvarende, Michael Madsen, der jo
bekendt var kommunist, som i og sig som den eneste repræsentant, kan vi sige, for modstandssynspunkter, kom ind i anklagerkorpset, og han havde selv bedt om at få lov til at stå for opgøret med den økonomiske kollaboration. Og han valgte, var jo sådan set også var fuldstændig rigtigt set, at gribe det an på den måde, at i sådan et opgør, hvis det skulle have en mening, så skulle det ramme de store. Så derfor ville han begynde med de store sager, og han begyndte derfor med en sag mod det store entreprenørfirma Wright, Thompson og Kjær. For eksempel i den store Wright, Thompson og Kjær sager under Larsen, de kunne påvise, at man havde fået opfordringer fra regeringen til at påtage sig arbejdet. Og det var jo altså lidt vanskeligt at så straffe dem bagefter. Det viste sig jo altså at være meget vanskeligt netop at få taklet det på den måde at påvise, at det var for eksempel Gunnar Larsens eget initiativ, at han samarbejdede med tyskerne. Og han blev altså også fængslet, men blev meget hurtigt sluppet ud igen, fordi der var ikke basis i grundlaget for opgøret med ham at få ham straffet. Og det viste sig, at det løber sig også ud i sandet. Et synspunktet ved Wernmeer-opgøret blev så altså det, at hvor der havde været en dansk interesse knyttet til, at arbejdet blev udført, så kunne man ikke rejse tiltale, og så kunne man ikke dømme. Og denne danske interesse, den lå jo netop i de store arbejder, hvor dansk arbejdskraft blev anvendt, og hvor man havde lagt pres på virksomhederne og bedt entreprenørerne om at påtage sig det. Så der faldt hele den side til jorden. Altså hele retsopgøret og måske navnlig opgøret over for værnemagerne, det viste sig at være fuldstændig hen i skoven, og det burde aldrig have været foretaget på den måde. Det blev også regnskabets time for de tyske krigsforbrydere i Danmark. Et særligt kapitel af retsopgørets historie. Opgør mod dem, der jo til syvende og sidst havde iscenesat terroren og clearingmordene. Som den tyske rigsbefuldmægtige Werner Best, og den højere SS- og politifører Günther Panke, der her er i forhør. Var for jeden deutschfreundlichen Betrieb ein deutsche Interessen nicht berührender Betrieb vorgesehen. Best blev dømt til døden først, og så senere, så husker jeg, tror det var 10 år eller 12 år, han fik, og så blev han så sendt ud af landet og levede jo som rådgiver for en tysk koncern til sin død. Det var heller ikke, som det skulle være, efter min mening. Men altså, det var ikke forbavsende i forhold til, hvad der ellers var. Fordi bedst kunne man jo sige det om, hvis man ellers skulle være retfærdig, at ganske vist var det ikke for vores blå øjnes skyld. Men han lukkede jo altså øjnene således, at jøderne kunne komme til Sverige. Fordi det var jo aldrig gået, hvis ikke han havde lavet det sive. Så videre. Og det var jo ikke fordi han ville være skværdig over for jøderne. Han ville bare gavne sin egen position, hvad der altså også lykkedes ham. Det er jo noget af det, man kan, sådan set kan undre sig over, når man ser tilbage på det, at de, der jo egentlig var ansvarlige for den skrabe besættelsestidslinje i besættelsen senere år, som også var den, der fik så mange danske medløbere ind i disse handlinger, at de slap så relativt mildt, som de gjorde. Så livsvar i fængsel blev den alvorligste straf, men de sidste blev allerede i begyndelsen af 50'erne ved de sidste tyske krigsforbrydere løsladt og sendt tilbage til Tyskland. Men det underbygger jo igen lidt tesen om, at de store fisk, de slap forholdsvis. Den sætning er ikke til at komme udenom i det danske retsopgør. Vi er i Trondheim, hvor det nye tinghus i disse uker er skuepladsen for den uhyggeligste sak i norsk rettshistorie. Oppgjøret med Henry Rinnan og hans bande. Det er en forfærdelig anklage, som reises mot disse menneskene. Ved sin forbryderske, samvittighetsløse virksomhet har de bragt over 1000 gode nordmænd i tyske fængsler. Flere hundre af dem blev torturert, over 80 mistet livet. Hvert besat land fik sit eget retsopgør. Her i Trondheim i Norge er det den berygtede terrorgruppe Rinnanbanden, der i 1945 sidder på anklagebænken. Men det er lettere at sammenligne Danmark med Frankrig, men havde de samme politiske forhold under besættelsen, og det viser sig, at der i Danmark blev dømt 4 gange så mange, som der blev i Frankrig i forhold til folketallet. Det er sværere at sammenligne Danmark og Norge, der havde haft nazistisk regering siden den 9. april under Vidkun Quisling. Man skulle bare tro, at det norske retsopgør måtte blive hårdere. Altså, de endelige tal på fængselsdommen, de ligger ikke så fjernt fra hinanden. Der er også omkring 18.000, med omkring 14.000 i Danmark. Men i Norge greb man det jo an, og det kunne man naturligvis også bedre, fordi linjerne var på en eller anden måde klare, når man havde haft en nazistisk regering. Så begyndte man med den nazistiske regering og med Quisling, gennemførte i løbet af sommeren en retssag mod ham, fastslog hans ansvar, og han blev så henrettet i det tidlige, eller i eftersommeren 1945. Og så var der lagt en linje, man kunne gå videre ud fra. Men der blev rent faktisk henrettet flere i Danmark,
Der blev henrettet væsentligt flere i Danmark. I Norge blev der henrettet 25, og i Danmark 46. Og en anden forskel var også den, at blandt de, at en stor del af de henrettede i Norge, det var tyske krigsforbrydere, mens de tyske krigsforbrydere for nogens vedkommende blev dømt til døden i Danmark i underretten, men ved endelig instans var der ingen, der fik mere end en livsvarig fængsel. Så der er ingen tyske krigsforbrydere, der blev dømt til døden i Danmark. Kan man sige, at det norske retsopgør var klarere end det danske? Mere konsekvent måske også? Ja, det synes jeg man kan sige, men det hænger jo også sammen med, at den tyske eller den norske besættelsestidshistorie var klarere, pegede klarere på nogle ansvar, end den danske gjorde. Man kunne ikke løbe fra ansvar, sådan som man kunne i Danmark, hvor det hele meget havde været så uklart. Forhuslejren blev endestation for afsoningen for en stor del af de dømte. Mange var blevet dømt, selvom deres forbrydelse ikke havde været strafbar for selve gerningstidspunktet, som for de mange frikorpsfolk. Dødsstraffen var blevet genindført, og der blev faktisk henrettet dobbelt så mange i Danmark i forhold til i Norge, der havde haft langt strengere forhold under krigen. Men det allermest kritisable i retsopgøret blev den ulighed, der lå i, at de små sager, der blev bedømt i 45, da hævntørsten var størst, fik en langt, langt hårdere behandling end de større sager, der først kom til senere. Man kan ikke lave et retsopgør, hvis der ikke er en demokratisk basis for at lave det. Man kan ikke voldtage folk med noget, som de ikke ønsker. Og derfor måtte man have indset, at det retsopgør dengang, og også et eventuelt fremtidigt, Gud forbyde det, at der skulle komme et, men at man altså ikke kan gennemføre noget, som der ikke er politisk dækning for i en demokratisk retsstat. Det er jo på en eller anden måde historien om os selv. Hvordan reagerer man i en krisesituation? Hvem tør tage et ansvar for, hvad man har gjort? Hvem er det egentlig, vi lægger ansvaret på? Altså, der er et moralsk spørgsmål her om at handle og at tage ansvar, som jeg vil sige, er en evig problemstilling, som er værd at tænke over hele tiden. Og jeg tror også, det er det, der gør, at vi bliver ved med at beskæftige os med at vende tilbage til det her retsopgør. Det er jo en eller anden fornemmelse af, at det måtte ske, og idealet findes jo nok ikke på det her område, men alligevel kan man have en fornemmelse af, at der nok var nogen, der kunne have optrådt lidt stærkere og have taget nogle moralsk lidt klare standpunkter. Så var der nok nogle ting, der var gået lidt bedre. Jeg kan jo stadigvæk sige, at staten selv 4 år om min ungdom. Det er helt sikkert. Og jeg var også hadefuld, jeg også faktisk i den dag i dag. Der er noget had i mig, som jeg ikke kan komme af med. Mod hvem? Mod de mennesker, der har behandlet mig sådan. Simpelthen. Altså efter krigen? Ja, efter krigen. Der blev lavet en Gallup-undersøgelse der i løbet af juni eller juli eller sådan noget, hvor man spurgte folk, hvad de synes, at folk skulle have straffe. Og der var for eksempel 5%, og så kan du gange det op med Danmarks befolkning, det bliver jo noget i retning af 50.000 mennesker, de synes, at feltmadrasserne skulle henrettes. Så siger man, hvad er det for noget, ikke? Ja, du kan slå op i de gamle papirer, ikke? Altså, folk, almindelige mennesker, de var indstillet på nogle enormt hårde straffe. Værnemager var der i hvert fald masser, der vi havde henrettet os. Men man kan ikke rigtig forstå det. Men sådan var stemningen ude hos almindelige mennesker. Det kunne ikke gå hårdt nok til. Regeringen formanede til ikke at lave modstandsbevægelse. Og man kunne tjene penge ved at hjælpe tyskerne. Mange ville falde for sådan en fristelse. Og de kunne altså også tro på, at de kunne handle, som regeringen ønskede. Men det var lige så klart, at folket krævede en retsopgørelse. Men der manglede endnu et opgør. Opgøret med det politiske system og de politikere, der i perioden 1940-43 havde samarbejdet med tyskerne, men som stadigvæk i 1945 sad i Folketing, Landsting og regering, og som blandt andet havde stået for interneringen af de danske kommunister, et eklatant brud på grundloven i 1941. Vilhelm Buhl var atter statsminister, og nu skulle politikernes forhold undersøges helt tilbage fra den 9. april 1940. Der foregik jo slet ikke noget retsopgør. Det er jo
er jo det så mange, dengang Hal Koch, og det er vel en almindelig fornemmelse, som de fleste af os har, vel, er sådan set det springende og det kritisable punkt. De havde ikke lavet forbrydelsen, men de havde lavet en forkert politik. Og deres domstol, det måtte være det første folketingsvalg. Frihedsbevægelsen havde jo nok forestillet sig i 43, at det, der ville ske, var, at vælgerne simpelthen ville stemme de gamle politikere ud. Og så var den sag afgjort. Men sådan gik det jo ikke. Tværtimod indgik man en kompromis, fik en frihedsregering, hvor politikerne var med, og ret hurtigt vandt de gamle politikere og de gamle partier jo tilbage og kom til at sidde på magten. De indlod sig på et forlig med modstandsbevægelsen, fordi der var ikke andet at gøre, ellers kunne der være sket de frygteligste ting. Men i virkeligheden var politikerne, både under besættelsen og efter besættelsen, næsten alle sammen med den opfattelse, at samarbejdspolitikken havde været det rigtige. Og at modstandsbevægelsen i virkeligheden måske nok var et onde. Der blev nedsat en parlamentarisk kommission bestående af 23 politikere. Det blev altså politikerne, der skulle analysere, vurdere og dømme sig selv. Mere end en meter reol her vidner om et særdeles grundigt, men også meget, meget langsomligt arbejde i den parlamentariske kommission. Arbejdet strakte sig i mere end 5 år. Man nedsatte en parlamentarisk kommission, og i meningen med den var jo, at den skulle gennemgå hver enkelt ministeriums forhold, og så konstatere, om der var noget, nogen kunne kritiseres for. Og ret hurtigt blev jo synspunktet det, at før man havde været alle ministerier igennem, kunne der ikke blive tale om en drøftelse. Altså man trak det i langdrag? Man trak det simpelthen i langdrag. Ikke noget med at tage en enkelt af gangen efterhånden, som man nåede igennem det. Nej, man trak det ud, og så var vi helt færdige i 1949, før man havde været det hele igennem. Og så besluttede man da at tage med også spørgsmål om det tyske mindretal i Sønderjylland. Så det var først i begyndelsen af 50'erne, at man havde dette store arbejde færdigt, som er den parlamentariske kommissionsbetænkning. Og på det tidspunkt var både interessen for en diskussion og et opgør jo knap til stede mere. Alle kunne gøre rede for de ædleste motiver. Der var jo ikke rigtig nogen, man kunne hænge op på noget. Sådan dem, der havde lagt skuldre til, Tune Jacobsen og Eivind Larsen osv., ja, de kunne jo forsvare sig med, at det var jo bare dem, der var sat på en urjerspost, som han skrev. Men i virkeligheden, Tune Jacobsen, men i virkeligheden var det jo udtryk for, hvad de alle sammen mente. Den 18. februar 1955 vedtog Folketinget, at der ikke var baggrund for at rejse tiltale mod nogen dansk politikere for forhold under besættelsestiden. Det var altså, som man kan ikke lade være at grine. Fordi det var altså det mest tåbelige, de fandt på politikerne. Selvfølgelig kan man da ikke straffe sig selv, og det var dem selv, der skulle dømme sig selv. Det kan ikke lade sig gøre. Vi beklager, at der var uvedkommende tekster med i begyndelsen af programmet.